Næs, hvordan har du det med det her resultat? Det er jo skuffet over. Jeg sagde i Istanbul, at det var den største sådan, resultatmæssige skuffelse, jeg har haft. Det er lige før, den bliver toppet i dag, det må jeg sige. Når det er så sagt, så gør vi alt, hvad vi kan. Vi gør alt, hvad vi kan for at tage et point eller tre mod en så stor klub, så godt et hold. Og jeg synes, vi gør det på en måde, hvor vi også kan se os selv i spejlet bagefter og sige, at det er som udgangspunkt frem over stepperne. Og det er den måde, vi har tænkt os at angribe det gruppespil her. Ikke bare for at spille smarte, men fordi vi mener, at sandsynligheden for flest mulige point den vej igennem er til stede. Og der må jeg bare rose samtlige spillere på den fodboldbane i dag. De gjorde alt det, de skulle kollektivt for at give os muligheden for at få et point eller tre. Hvad er det, der går galt så? Nå, men det er jo, at de scorer to mål, og du kan finde fejl og mangler ved alle mål. Jeg synes, vi spiller en fremragende defensiv kamp i dag. Altså, det er meget, meget, meget. Den 1-1 kamp, hvis du tager på chancer, expected goals og alle de der tal der, som jeg normalt ikke går en skid op i. Men vi spiller en meget, meget, meget flot defensiv kamp i dag som hold. Men vi må også, selvom det er svært, acceptere, at spillere på det her niveau, de skal ikke bruge 5-6 eller 7 chancer for, at den ligger i rosen. De skal bruge to mål plus det løse, som de havde. Og det var, så taber man mod Bayern München. Det er sådan der. Kan du fortælle, hvorfor du skifter Dix? Så det bliver i hvert fald lidt afgørende i forhold til, til Valdemar Lund. Kevin er jo en af, altså, når han spiller over en fremragende kamp, men han var færdig. Altså hans lyske var færdig. Så han bad om at komme ud, ellers havde jeg selvfølgelig ikke skiftet en af vores bedste spillere ud. Vi regner med, at Kevin han er klar igen på søndag. Og der må jeg bare sige, altså der er vi ikke klar til at tage en fiberspringning i Kevins lyske til sidst. Vi var glade for, at han kunne holde 75 minutter. Det var langt mere end forventet. Så det skifte, det var som det skulle være. Men han var meget, meget, meget vigtig for os igen i dag, Kevin. Hvordan ser du situationen omkring 2-1-målet hos Valdemar Lund? Jeg kunne godt have tænkt mig, at vi har en regel, når målmanden har bolden på fødderne, så skal vi, og det synes jeg, vi har muligheden for efter at se det, så skal vi pumpe hele vejen op til midterlinjen, og så Kane plus en eller to mere offside. Det gør vi ikke. Vi stopper, og så skal vi falde en anelse dybere omkring den duel, der er omkring, Dennis og Kane. 2 meter dybere, så har vi kontrol på det. I har med rette fået lidt kritik for de defensive præstationer i Superligaen. Hvad er det præcis, der lykkes i dag anderledes end de andre kampe? Nej, men jeg synes, vi har kortere afstand, i hvert fald når vi er blevet spillet dybt. Vi forsvarer indlæg rigtig, rigtig godt. Vi kommer tættere på vores individuelle ting. Men med den ene gang, som vi ikke gør det, så kommer udligningen prompte på det langskud, eller det spark lige uden for feltet. Så jeg synes bare, vi er gode i dag, men jeg synes også, vi udfordrer os selv i dag ved at prøve at gå højt på dem i perioder. Det synes jeg klæder os, og det bliver vi nødt til. Altså den intensitet, som vi åbner kampen med, det bliver vi nødt til at love os selv, at det gør vi mere for at opretholde på Brøndby Stadion for eksempel, eller Midtjylland forleden i parken, hvor de første 7-8 minutter også var lidt døde, og så arbejdede vi os ind derfra. Selv da I kommer bagud 2-1, så er I jo faktisk tæt på at skabe miraklet til allersidst. Hvordan oplever du hele den her afslutning? Jeg oplever den som god. Altså, jeg synes, vi responderer. Jeg synes faktisk, vi responderer rigtig godt på alle tre mål. Jeg synes, efter vi scorer til 1-0, der synes jeg, vi gør alt, hvad vi kan. Og der får pres dem. Og kan man sige, har optræk til et andet mål. Jeg synes, vi responderer virkelig, virkelig godt på deres 1-1 mål, som kommer i en periode, hvor vi er klart bedst. Derefter så kører vi bare på. Og så synes jeg, efter de første minutter efter deres 2-1-scoring, der synes jeg, vi responderer godt på det. Og laver en kæmpe chance til Jordan, og også en stor mulighed til Odi, hvis han afslutter lidt hurtigere. Så jeg synes, vi gør, hvad vi kan for at få point, både 1 og 3 gennem hele kampen. Du var selv inde på det høje pres, som I åbnede kampen med. Der går vel ret beset 5 minutter, før Bayern har et angreb, kontrolleret angreb på jeres banehalvdel. Tror du, Bayern er overrasket over den måde, I kom ud til kampen på? Det må du, jeg tror, de har analyseret
også fint, og så det må du spørge dem om. Vi gjorde, hvad vi kunne på hjemmebane. Men du var overrasket over, at I kunne holde dem presset så meget i de første 5 minutter? Nej, det er ikke, fordi... Nej, jeg synes heller ikke bare, vi presser dem i 5 minutter. Altså, det, jeg synes, vi gør... Så holder dem fra angreb i 5 minutter, de første 5 minutter? Jo, men det er jo først lidt, hvor ryger bolden ud hen og sådan noget. Men vi åbner godt, og efter de første par minutter, der... Altså, hvis vi skal slå Bayern München i parken, eller lave de resultater, som den her klub har gjort, så når du møder hold, der er... på papiret bedre end dig selv, så skal du spille 12 mod 11. Og hvis ikke du ender med at få parken med fra start af, så spiller vi 11 mod 11, og så har modstanderen en lille fordel. Synes du, I havde parken med? Ja, det er sindssygt, mand. Jeg synes, det var fantastisk. Det var en af de der aftener der, og det var også... Eller det endte jo så med ikke at blive, fordi at vi står med et smalt nederlag. Men jeg synes helt oprigtigt, at den samlede præstation i dag var bedre end den, vi leverede mod Manchester City sidste år. Det synes jeg, den var. Men Nisse, hvordan... I har spillet 2 gode Champions League-kampe, ja, og står med 1 point. Altså, hvordan er det? Altså, det er jo trods alt det, der tæller til sidst. Altså, det... Ja, det siger jeg også, og det er jo selvfølgelig ærgerligt, fordi vi har jo brug for point, hvis vores ambition om at spille europæisk efter jul skal gøre sig gældende. Og jeg er stadigvæk ærgerlig og bitter den dag i dag over, vi ikke, og specielt med det resultat, der var nu på Old Trafford. Altså, det var dyre. Tabte 2 point i Istanbul. Jeg er ærgerlig over, at vi ikke får point med fra i dag. Jeg vil ikke stå og sige, at det er ufortjent, for der er ikke noget, der hedder ufortjent i fodbold, heller ikke i en lige kamp. Men et par point mere på kontoen, det havde lunet, men nu skal vi jo spille pointmæssigt lige op med Manchester United hen over de næste 2 kampe, og så uanset hvad der sker på Old Trafford, så må vi bare slå dem i parken, og så går vi forbi dem igen. Præstationen kan stadig bruges til noget. Ja, selvfølgelig kan den det. Altså, vi tager læring med fra alle kampe. Det gør vi også, når vi har en mindre god dag. Men vi gør det, vi skal i dag, for vi leverer den hjemmekamp, vi skal. Og må faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, med et lille krydder og noget ekstra. For jeg synes, vi er bedre i dag. Jeg synes også, at vores Dortmund-præstation var bedre end Manchester City-præstationen sidste år, men det var så bare mod dårligere hold. Men jeg synes, den præstation, vi leverer i dag, den er bedre end sidste år mod City, fordi vi er, altså det er i lange perioder, så er det altså ud over stepperne. Ikke? Det er den bedste europæiske præstation, du har set dit FCK-hold levere? Ja, det er det, men hver kamp er jo sin egen Rakow-kampene. De var jo på, altså, jeg tror godt, folk kan forstå nu, hvorfor, altså, det var noget helt andet. Det er noget helt andet at skulle kvalificere sig til et gruppespil, hvor du har kniven på stropen her. Nu skal du i princippet bare, du skal gøre alt, hvad du kan for at vinde og få point, men det er løsnet op, og det er jeg glad for. For jeg synes også, det er også vigtigt, at vi viser dansk fodbold, ligesom Nordsjælland også gør på torsdag helt sikkert. Det er vigtigt også, at vi selvfølgelig får nogle point, men vi skal også, altså vi skal også vise os frem for vores bedste side. Det er også sådan, vi over tid tiltrækker dygtige spillere på. Det er, når de kan sidde og se sådan en kamp her mod Bayern München eller Dortmund eller City eller nogle af de store. Altså det er fandme også vigtigt. Hvad har du sagt til spillerne? Jamen, jeg har sagt, at de gjorde alt, hvad de skulle og kunne. Og jeg kan ikke rose dem nok for den præstation, de sætter sammen. Men jeg kan ikke rose dem flere af spillerne nok individuelt for det, de går ind, og den måde, de løfter det kollektiv i dag. Jeg synes, der er så mange, der er så gode over så, i så svær en kamp, i så højt et tempo, at det er meget, meget, meget tilfreds med. Det er jo en meget, meget flot holdpræstation, men er der nogen spillere, du specifikt vil fremhæve lidt individuelt? Nej, det synes jeg vil være lidt tarveligt, fordi jeg synes sidder med, at der er mange, der er gode i dag. Det må jeg bare sige. Men hvad så, hvis jeg spørger, at hiver Diogo lidt frem her? Hvad siger du så til hans præstation? Jamen, Diogo var fremragende. Jeg synes også Klaseren. Jeg synes, det var helt rigtigt at spille med ham som 9'er i forhold til at bruge ham som et bindeled på midtbanen. Altså Pete, det er jo også imponerende at gå ind og levere sådan en præstation. Men jeg synes alle der er inde på den bane der, de gør hvad de kan og skal for at vi kan få et point eller 3. Hvad var det for nummer? Jeg skal låne ham med nu. Det går ikke med. Tak. Hej. Ved du hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.